Her, Patrick. Ja! Åh, crap. Nej, ikke den vej. Åh! Kian! Tre. Giv det ind! Vælg træerne! Jeg optager. Åh, shit! Og så Kian. Så du kan ramme. Kom væk. Endnu to uger, Kian. Og så Kian. Jeg er modstand, de der grene, de er hurtige, Kian. Sebastian har optaget allerede. Det her, det kan jeg godt se. Det er efterårshygge, det her. Det er det sgu nu. Fodboldhooligans i skoven. Ej, lad nu være. Au, det er dreng. For er bare det bedste til at spille fodbold. Lige op. One man down. Min mor. Nej, min far. Ornska. Sig noget til kameraet, Kian. Ikke der lige. Kian, sig noget for. Det er grønt, og det er rigtig dejligt vejr nu. Værsgo. Sig noget for. Vi er bort. Sig noget for. Kan du ikke få? Åh, dejligt. Desværre så er der nogle gange godt vejr. Og fodbold. Ja. Yeah. Fuck nej, fodbold er godt. Sig noget for. Forår til fodbold. Au. Det er da jeg kan godt lide forår, fordi... For er dejligt. Har ikke givet at høre din mening? Okay. Tror jeg. Så, hej. Jeg filmer dig, Hvad synes du om forår, Sebastian? Vent lige. Vent lige. Er du bedre for den side af? Ja. Okay. Jeg synes for det er godt, fordi det er koldt. Skal ikke gå din vej, skulle vi Jeg har ikke lyst. Okay, altså for det er godt. Ja. Okay. Ved du hvad, så synes jeg også. Fordi vi skal filme. Der er noget til fælles. Yes. Vi har Hvad med dig? en fælles egenskab. Jeg synes, at foråret er godt, fordi så kan man slikke sol. Og, Det er ikke det. Du må have en jeg lang kan godt lide tunge. at ryge i sommervejr. Det er totalt lækkert. Marie, du må have en lang tunge, så du kan godt lide at slikke sol. Ha, ha, ha. Jeg kan i hvert fald godt lide sommer og sol. Kan jeg også. Især når det er sol. Jeg har prøvet at skyde med hejler. Og smuk natur. Jeg fryser om hænderne. Meget tree. Marie! Faktisk skulle du have fået på film, der. Oj. Kig vinter. Det er ikke lagt at spille smørfald eller noget andet. Men optag alt med fødderne!